This is a video about my meeting with the Waironi tribe, maybe even the most remote tribe in the entire Amazon. It took me a small domestic plane and 15 hours exhausting boat ride through the jungle to get to their huts. This amazing tribe go hunting with blowguns for monkeys, toucans and all what the forest can give them. The elders also told me that only 40 years ago they were still cannibals and ate their enemies too. Welcome to a daily life where I'm living with the Waironi tribe in the deep, deep Amazon jungle. Fist bump. The video starts with how I got to the jungle area and from where my boat ride starts, in the town where all jungle trips begins in this area. A very interesting and special town called Koka. Så er der allerede gang i dødsbussen, og folk snakker om, politiet skal komme og alt muligt. Der er jo bare nogen, der ikke har betalt, eller ikke viser billet eller et eller andet. Så nu siger det noget om, at man policier hele tiden. The reason why I call this bus the death bus is because this long route is known for several incidents for robberies and accidents while driving, especially in nighttime like here. Even a bus driver fell asleep one time when driving and many people got killed. That's why it's called the death bus or the death route around here. Efter 8 timer i bus, jeg vil sige, at jeg godt kunne have siddet bedre, og lige et par timer søvn her, så vågner op til den her fantastiske udsigt. Jeg har aldrig set noget lignende. Prøv at se. Havet er blåt, og fuglene synger, og ej, hvor smukt. Og byen hedder La Koka, for at det ikke skal være løgn. Hvis man lige har lyst til at gå ud på sin smukke altan her i Koka, så kan man lige gå ud og nyde udsigten her også. Håndarbejde. Eller noget. Den smukkeste by, den her Koka her. Prøv lige at se, hvilke udskæringer der er i de her flotte facader. Nå, heldigvis skal jeg ud på Amazonfloden i morgen. Hola! Jamen, hvad der ikke er i den her by Koka, en idyllisk lille fodboldbane her, lavet af træ under en fodboldbane. Tilskuerne her, som I kan se på tribunerne, de er også ellevilde. Go! Fantastisk sted, det er Koka. Og lige som man troede, Koka næsten ikke kunne have mere, så prøv lige at se her. En gammel båd og fly. Det må jeg lige kigge nærmere på. Altså Koka, det er bare gaven, der bliver ved med at give. Prøv lige at se her. Nu går jeg bare rundt her i byen. Finder lige et fly her. Der har det ikke så godt mere, må man sige. Men det er meget fedt jo. Der er alle mulige perler her. Så nu folk de glor lidt. Jamen jeg prøver lykken med at komme ind i det her fly her. Det kan godt være, at det bliver lidt svært. Men det vil vise sig. Der er ikke nogen, der har sagt noget, så... Sygt. Fedt, mand. Så springer herfra og helt derind. Her er det knækket. Det bliver nok lidt sværere. Det er ikke helt den type bodega, vi har på Vestegnen, men det er ikke meget galt. Så har vi provianten klar, og det hele er ved at blive pakket her til en tur ud på Amazonfloden, 10-12 timer. Og vi overnatter måske undervejs, fordi vandet er lavt, så det går lidt langsommere. Så uanset hvad, så er det ind i Amazon-junglen. Langt længere end de normale hoteller. De ligger lige her omkring langs floden. De gider ikke lige, så vi tager længere ind og skal bo hos en stamme. Så er Joni og Jonas på tur her. Joni og Jonas. Det der er ved det lige nu, det er at vi er inde på ukontaktet stammeområde her de næste 5 timer.
Det vil sige, at vi må faktisk ikke gå på land. Der er faktisk to, der for nylig, for et år eller 2 siden, er blevet skudt med pile her lige i området. Så hvis man skal, så er det sgu fra båden. Jeg håber ikke, at de kan begå at skyde med pile her fra bredden af. Men de dage skulle være over. Men åbenbart ikke helt, hvis man bevæger sig ind på deres territorium. Så jeg prøver at se, om jeg kan få fat, eller om jeg kan få øje på nogle små øjne, der kigger ud, eller nogle pile, der skal til at fyres af. De 2 stammer, der bor her i området, eller de tager lidt fra sted til sted. De bor ikke fast et sted, men de er sådan nogenlunde her i området. De vil ikke kontaktes, kan man mildt sige, når det er, de ligefrem angriber folk. Nyder man lige en lille hyggestund her på Amazonfloden med den her Ecuador-Honduras kampøl fra 2014. Ja. Så sidder jeg her med Joni, og så Joni og Jonas er på tur her. Jeg spørger ham ind til en episode, hvor jeg ved, at der var en mand og en kvinde, der blev dræbt på en bred, der kunne se sådan her ud på den her flod her. Han bliver så lidt tavs, og så siger han så, at det var hans fætter. Så jeg bliver selvfølgelig lidt rørt og siger, okay, og du ved, på mit rigtig dårlige spansk, der bliver nok mest Google Translated, hvis jeg skal være helt ærlig. Og så fortæller han ellers, at de var kommet ind på et område, som tilhørte de ukontaktede stammer, og der har åbenbart været lidt beef med den stamme, han kom fra på daværende tidspunkt. Og manden, han blev så slået ihjel med et spyd, og kvinden, konen der, som man så også er i familie med på en eller anden måde, nåede så at flygte med nogle skrammer. Men hun nåede så at flygte i en båd. Kom de tilbage til området med hendes familie, hvor han lå på bredden med spydet helt igennem sig. Normalt så skal de jo så hævnes lidt drab, når det er mellem 2 stammer. Men de prøver ligesom at gå væk fra det der med at bekrige hinanden. Det nytter ikke noget, så det prøver de så at lade være med. Og fordi at de nu alle sammen på et eller andet plan er gået imod alle olieselskaberne, så de har fundet et fast grundlag, kan man sige. Selvom de er ukontaktede, så står de sammen imod olieselskaberne, som vil fælde regnskoven. Så på den måde, så har de på en eller anden måde fundet fred alligevel, selvom jeg kunne se i hans ansigt, at der var en vis harme og ikke mindst sørgmodighed. Men ja, det var så lige en historie mere her fra de varme lande. Så tror jeg, vi har problemer for 3. gang på turen, hvor båden går ud. Nu er vi så 4 timer inde i Amazon-junglen. Og vi nærmer os de ukontaktedes område, så det bliver mere og mere spændende. Se ham her, han tager simpelthen bare flodvandet og drikker det. Se hvor magt det er. Han siger til mig, at jeg skal nok drikke det her, men hans mave, den er vant til det her. Så det går nok for ham. Han er vant til at være herude, kan man sige, og han er opvokset i junglen. Kommer vi lige ned af floden her, og så møder vi nogen fra deres familie. Hola! Og det er så her, hans fætter blev slået ihjel der af de ukontaktede stammer. Se. Aquí en este lugar estamos en zona del Parque Nacional de Yasuní, que es donde que viven los no contactados en la selva. Entonces aquí fue el fallecimiento de un primo de nuestra tribu, porque lo atacaron los tribus no contactados, que ahora ya no existen en el mundo occidental. Y eso pasó en el 2016, va 8 años y ahora solo vemos las huellas, las pisadas, y entonces vamos escuchando durante todo el viaje
las huellas hemos visto y ahora lo seguimos recorriendo por esta parte. Durante todo el trayecto que entramos al Parque Nacional de Yasuní, entonces lo estamos continuando a viajar a Bameno y pasamos por el territorio no contactado. Y esto es mi destino a Bameno, en el Parque Nacional de Yasuní. Gracias, amigo. Jeg kan godt lide, så siger han lyde, for at se om de kommer frem. Men nu sidder vi så ligesom fast. Så det virker på en måde, som om de er lidt bange for den, men alligevel så synes de også, ligesom mig, at de er lidt spændende, fordi de har set den komme frem før selvfølgelig, da hans fatter døde selvfølgelig. Årsagen, den skal nok lige lytte til hans video sådan helt for at forstå, hvad der skete. Men de er set på bredden før her, hvor der ikke er blevet skudt med pile eller noget. Så nu prøver de lige at sige lyde for at få dem frem, fordi de ved, at de er her i området, og de siger, at de allerede ved, at vi er her. Det ved de nærmest på kilometers afstand. Nå, men lad mig sige det som det er. Det er knap så sjovt mere på den her bådtur. Jeg tror, den er gået i stå 4 gange, hvor vi skulle have gang i motoren. Det har pisse regnet indimellem. Og ja, et dårligt travel hack på min side, det er, at jeg har glemt en regnjakke af en art. Så det er blevet lidt koldt at skifte lidt tøj i hister her. Vi tog afsted, da det var morgen, og som man kan se her, så er det ved at blive aften. Og når vi når frem om et par timer, så skulle det så være helt mørkt. Og jeg er pissfryser. Men udover det, vi skal ikke klage. Vi ser ham, at han har t-shirt på. Han har altså styret den her båd i halvdelen af tiden. Han har styret den i den anden halvdel. Og jeg har siddet her. Så ingen grund til at beklage mig. Nej, jeg har faktisk hjulpet lige med at hælde noget benzin på og sådan. Nu vil jeg bare gerne sidde rundt om et bål og spise noget stammemad. Nå, 14 timer senere, så er vi gået stå nogle gange med derude i Amazonen. Og det er åbenbart sådan, det er. Fordi at jeg har før været på både Amazontur og junglen før, og det er ligesom om, at sådan nogle steder, der sker det bare. Får de den motoren som regel i gang igen. Det gjorde de også her. Men se mig her, pakker mig godt ind i diverse kluns, alt det jeg kunne finde her. For det er blevet pissekoldt. Jeg har lige pisset over på bredden derovre et sted. Der var egentlig ikke koldt, så det er vinden. Det er vinden, der gør det koldt. Men jeg må sige, at jeg glæder mig frem til at komme frem til den stamme der nu. Så efter 15 timer, så kom jeg endelig til Bameno her, som den her lille, hvad kan vi kalde det, stammeby den hedder. Og jeg har fået luksussuiten. De andre bor i noget, hvor der ligesom er flettet en hel masse. Helt luksussuiten det her, simpelthen. Midt ude i junglen har de bygget noget til folk, der kommer på besøg. Det skulle alligevel luksus, der er en seng, der havde jeg faktisk ikke engang regnet med. Men det kan overraske jo. Og jeg har ikke rigtig set, hvordan der ser ud udenfor. Andet end der er jungler og meget mudder, for ja, det var helt mørkt, da jeg kom. Rejste i morges klokken 6 og ankom klokken 21:30. Mange timer i båd. Så vil jeg sige godnat her fra luksussuiten. Første nat hos Varionistammen. Man kan se, hvis man har andre med, så kan de simpelthen også sove her på en madras. Jeg har simpelthen ikke regnet med, at jeg skulle sove i en ting, så det er faktisk lidt luksus efter 15 timer på en båd. Ja, så er Jungle Jones klar til eventyr her. Kæft, det bliver en spændende dag med stammen, Varionistammen. Så stammen er helt vild. Jeg skal åbenbart spænde hele tiden, og vi spiller fra dengang jeg var god. Så det gør jeg jo gerne. Så vi skal ud og jage her med Varionistammen. Og det kan også gå alligevel til en mand, der kunne følge med, vil jeg sige. Vi har fået øje på nogle aber. Vi skyndte os ud af båden
Og så løb de ellers bare de her to her. Og så er det bare ført efter. Imod og alt muligt. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg faldt, men altså. Og heller ikke ære, vel? Men fedt at se, hvordan de bare lige pludselig bliver vågne. Og nu laver han en giftig pil, tror jeg. Den her blowgun. It's poison arrow? Yes, poison arrow. Man ser, om han kan ramme aben. Så skyder vi med pile efter de her giftige pile efter de her aber, som de også spiser. Der er en pil klar her, en giftig pil. Det er satme stærkt. Skyder han efter aberne. Og nede i den her har han pilene. Can open. And the poison? Conga. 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 Og giften er nede i, som de døber pilen i. Og så rammer de aberne. Og så går giften ind i dem, og så skulle de falde ned. Og så har vi aftensmad. Så ham er i gang med at hakke en masse træer, og der har han gjort et stykke tid, så nu er der bedre udsyn til aberne. Frederik skal ned og sætte udsyn. Nå, jeg gik lige og troede, at vi kun jagede aber her, men jeg har lige fået at vide, at nu kan vi høre en tukan også, og dem går de også efter åbenbart. De smager åbenbart sindssygt godt til. Det er så fedt, de er helt oppe at køre, de her jæger her, fordi de har ramt aberne helt heroppe i toppen. Nu venter vi stadigvæk på, at den skal falde ned. De har ramt den adskillige gange åbenbart. Men det er fedt at se, at de var helt oppe at køre over det. Det er også fuldstændig vanvittigt, at de kan ramme deroppe. Altså, de går nok langt, de her også, men med en lille pil der, og så skal den nå igennem hele det der rør og helt deroppe. Det er hæftigt imponerende. Wow. So the stick is wood and poison here? Yeah. Okay. And what is this for? Cotton. Yeah, it's cotton. Yeah, the bomber. This is feet, piranha feet, and the kid killed. Oh. Okay. Yes. So you do this on the piranha teeth. Stop. And moving. Yes, they're moving. It's falling down. Yeah. When they load in the spear, when the monkey inside and go, the monkey is the hub open, or the break. Oh, yeah, so it will be in there. Yeah. Because of the piranha. Yeah, bite. Yeah. Oh, yeah.
det her, det er for sindssygt. De står og skyder med de her, og så lander den lige ved siden af mit ben. Wow. No, almost got killed. Oh shit. Wow. Whoa, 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 whoa. Wow, that close, that close. De skød den derop, og så rammer den fucking lige hernede på mig bagefter. Ja. De her blowguns efter aber og tukaner. Jeg sidder her og kigger og tager billeder. Så ryger de selvfølgelig ned igen. Jeg sidder seriøst lige her. Den rammer, jeg ved ikke hvad det her er, 4 cm eller et eller andet. Fra mit fucking lår. Og der er gift på pilen her. Der er gift og rammer lige ned her. Og ned i træet og sidder fast. Det her, det kunne lige så godt være mit lår, så tæt på her. At så var jeg blevet aftensmad muligvis. Jeg ved ikke om det er det, de ligesom prøver på efterhånden. Fuck kæft, mand. Det er vanvittigt, jo. Jeg tror, jeg rykker mig lidt. Come on, boy. Yeah. Skal aberne sgu nok snart komme ned, som ligger døde deroppe af de giftige pile. Men det er ikke det letteste palmetræ lige at komme igennem det her. Jeg har selv været i gang, men teknikken den fejler lidt i forhold til ham her, må jeg sige. Vi fælder det her træ ned, og vi går rundt og leder efter aberne. Og jeg er den første, der finder en. Wow. Ligesom hos mennesker, så tømmes det hele. Og lige nu, så tisser den så. Så nu bliver det her vores aftensmad. Det er sådan her, de lever i junglen. Og selvom mit gode dyrehjerte, det synes, at det er ret synd for dyret, hvis jeg skal være helt ærlig, så ved jeg også bare, at det er den måde, de lever på her i junglerne, og det er den måde, de får mad på. Så det er det, jeg har signet op til, og det er det, jeg har været ude for at skulle opleve. Og det må jeg i den grad se, efter vi har skudt, jeg ved ikke hvor mange pile efter aber op i træet. Og jeg har sgu svært ved lidt at se de aber, men de er super dygtige, altså de er vanvittige jæger. Og nu har vi så hakket træet ned, fordi de blev siddende derop. Og så var jeg den første, der fandt aben. Eller der er åbenbart 3, tror jeg, men vi har kun fundet den ene, og det var så mig. Der fandt den første, dygtig mig åbenbart. Men ja, vild oplevelse. Sådan ser den så ud, når den er død. Og et af mine fantastiske travel hacks, som I måske kender, sådan et live store. Man kan også få den, hvor man har en beholder, hvor det kan komme i. Vi er ude på Amazonfloden her, og de har glemt vand til mig. Eller noget. Så jeg tager den bare i her. Så er der fyldt i. En lille smule i hvert fald. Så putter jeg den her på. Som man kan se her. Den her. Og det er så vanvittigt og mærkeligt. Den kan filtrere alt det, vi ikke kan tåle åbenbart. Den ligger i bunden til sidst. Så nu har jeg den her med ude i Amazon-junglen for eksempel. Det kunne være på savannen et eller andet sted. Hvis man strander, så kan du bare putte vand i den her. Og så har du altid vand med, og så filtrerer den vandet, så det bliver rent. Men det smager stadig af flod. Men det er ligegyldigt, fordi man overlever. Her kan man se, om man har elsket af piranha-tænder. Og sådan en må jeg også få, hvis jeg fanger en piranha. Så det vil jeg prøve på senere, eller i morgen, nu vil vi se. Super fed. Men de bruger dem også praktisk til at skære alt muligt over. På en lang tur ud i junglen, til hvor de ved, at papegøjerne, de kommer og spiser. Det skulle være et specielt sted. Jeg glæder mig til at se, hvis de er der. Sådan er det at gå i junglen. Når man skal ud og se på dyr, så er der også diverse forhindringer, eller disse, hvor man lige skal over en flod og sådan lidt af hvert.
Ja, det her er altså en af de mindre. Det er lige så til. Man kommer ikke lige sovende fra det ene til det andet. Nu fisker vi piranha. Tukan. Her på Amazonen er der altså ikke noget curlingkultur. Hvis han har lyst til at sove der, så sover han der. Og det har han gjort den sidste halve time. Den her lille abe her, den slikker på min hoved. Jeg ved ikke, om jeg er lidt saltet, eller... Den har også lige prøvet at bide lidt, for den skulle lige se, om den kunne få et stykke, men det gør nok ikke ondt. Den er helt tam i hvert fald. Den har lige stjålet noget med gulerod godt nok. Men der var chili på, så den lugtede til det og spiste lidt af det. Og så kunne man bare se dens ansigt ligesom et menneske, at den bare, det skulle den fandme ikke bede om. Og så smed den det væk. Totalt grineren. Men jeg kom så også gående med en død abe. Den var blevet skudt af de der blowguns. Det så den altså ikke helt tilfreds ud med. Men det er der heller ikke noget at sige til. Men den er åbenbart tilgivet mig nu. Og de her børn her, de har brugt de sidste 20 minutter på at kigge på mine tatoveringer, tror jeg. Så der sker lidt. Så skal aben op og kigge til den døde abe. Lige i numsen skal den lige snuse. Nå, du er sgu død, min ven. Men altså, jeg er venner med den her, så goodbye, og så kan det være, at jeg æder dig i aften sammen med de andre. Den her abe her, den er åbenbart ret besat af at snuse mig i armhulen. Og nu holder den sig for øjnene bagefter. Men altså, jeg var også på vej i floden. Den er lidt mærkelig, den abe her. Den er nu sød nok. Jeg tror, den prøver at give mig sugemærke. Skal i hvert fald ikke bide mere. Nå, men man kan bade i floden, hvilket jeg har gjort. Jeg føler mig ikke så meget renere. Eller man kan tage en spand og tage det her regnvand her. Og så ellers bare hælde over sig. Så det er den måde, jeg bliver ren på her. Så bliver vores abe altså lavet her. Det er sådan der verden så forskellig. Pelsen af. Det var lige halen. Men jeg skal i hvert fald smage det. Have et formål at være med til. Så er aben kommet i gryden. Det ligner unægteligt nogle fingre, det der. Nå, men så er tiden inde til at spise den her abe her. Og jeg ved ikke lige, om man kan se det, men det her, det er altså armen. Og fingrene her. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal starte med. Det bliver nok ikke armen i hvert fald, eller fingrene. Det bliver nok det her stykke her. Og når jeg spørger dem, om de bedst kan lide kylling eller abe, og så er det altså uden tøven aben. Nu må vi se, om jeg synes det samme. Jeg synes lige i øjeblikket, det er lidt svært lige at sætte tænderne i det, men jeg skal nok få det gjort. Okay, jeg tror, jeg starter med armen alligevel. Abearmen. Det smager meget godt, men jeg skal ikke kigge for meget på fingrene, kan jeg godt mærke. Meget specielt. Also arm? Yeah. Okay. Fist bump? Jamen altså, det er lidt svært ikke at gøre det bizarre. Svært ved at vende mig til tanken, vil jeg sige. Men det smager udmærket, det gør det.
Og aben skal jo spises i hvert fald, når man har nedlagt dyret. Sådan har jeg det jo, så sådan er det. Og nu sidder jeg her med stammen af dem, der har skudt den, og mig, der har fundet den, da den faldt ned. Og ned af det her festmåltid. Eller festmåltid. It says, fuck you. Very delicious. Ja, det tastes good. Men tanken i det er, at nu skal det lidt svært. Man skal nøde det helt. Vågner man lige op her. Den åndssvage abe, der hopper ind der. Hvorfor er ikke den stjæler min seng? Jeg rykker ind i det lokale gemakker her. Eller nok nærmere i køkkenet, hvor vi sidder og spiser nu. En god morgenmad. Bueno. Nu trækker vi simpelthen her båd igennem junglen for at komme til en lagune. Ja. Hvor der skulle være anaconda, kæmpe stor anaconda. Vi har lige slidt og slæbt den her båd igennem regnskoven. Galt hårdt. Men også fedt, at det så belønner sig på den her sindssyge junglemåde til sidst. Håber bare, vi ser nogle anacondaer. Træer, der er væltet ned her, så prøver vi at se, om vi kan finde vej igennem ind under. Hvor jeg er gået fra båden her og prøver at gå lidt ind i junglen. Her hvor Anaconda Lagoon er. Gå lidt ind. Se om de dukker op herinde et sted i sumpen. Kæmpe træ det her. Mange år gammel. Jeg ved ikke hvor gammel man er. Helt ekstremt stort og flot. Brækket noget af den her gren over. Og indeni der er der sådan nogle insekter her. Nogle ants, som man kan spise. Så nu har vi knækket den her gren over her. Og på de her træer der er der så sådan nogle insekter inde i ants her. Og dem kan man så spise. Og de er ekstremt sure. Altså virkelig citronagtige. Men når de går herude i junglen, og de lige får lyst til en snack eller et eller andet, eller i mangel af bedre, så er det altså det, de gør. Nogle gange kan de også finde på at knække dem og tage en hel masse med hjem i et eller andet, de bærer et eller andet, du ved. Og så tager de det med hjem, og så griller de dem så, og så spiser de dem der. Nu laver han pilene, som man lige har skåret af det her træ her. Pilene, som er ligesom vi brugte i går til de blowguns. Skærer han dem af her, og så snitter han dem til, gør dem skarpe, putter gift på, og så ellers ind i blowgunnen og puster. Og så kan de ryge aller helvedes langt, og ja, ligesom i går. Rammer en abe på, jeg ved ikke, 100 meters afstand i hvert fald. Og vi træ, det var fuldstændig vanvittigt. Også fuldstændig bladet. Eller i stedet, at de kan få det ud af naturen herude. Han kalder på tukanerne.
ret meget som den. Jeg er på jungletur her i, jeg ved ikke hvor mange timer. Fandt jeg lige det her træ med nogle frugter på og spørger lige hvad det er. Jeg har ikke lige fået svar på, eller det har jeg nok fået svar på hvad det hedder, men i og med at jeg kun har spansktalende med mig, så er det ikke så svært, eller så er det rimelig svært at forstå. Men de kan i hvert fald spises. Sour. Ja. Sur, men meget saftig. Rimelig godt lige nu, hvor man ikke har fået så meget væske. Det viser sig åbenbart, at der er mange ting, man kan spise herude i junglen. Men det er en god idé lige at spørge først. Skulle jeg lige give et travel hack. Og ellers så kan det også gå galt. De her bær her smager lidt ligesom blåbær. Bare knap med så meget smag. Men igen, meget godt, hvis man lige går herude, og man finder den. Så har man i hvert fald energi til at kunne overleve lidt. Brug det, hvis du vil. Nu har jeg ikke lige mit beskyttelse med her rundt om kameraet, men jeg tager lige telefonen med i floden her, Amazonfloden. Alligevel var jeg så jeg skulle ned og bade, og de her 2 drenge her, de vil gerne med. Så nu hygger jeg lidt med dem. Han dykker ud til mig, når jeg går ud, og ham den anden, han lille der, han klamrer sig omkring mig. Og nu kan jeg ikke lige bunde mere, så fordi der ikke beskyttelse på telefonen. Hey! Det kan godt være, at jeg lige lægger kameraet ind igen og lige nyder det. Som sagt, så er der også piranha her, men når man kommer brasende, så svømmer de væk. Yeah, slide. Maybe with the head. Yeah, the other way. Så er der rutsjebane i Amazon-junglen. Lige gående her lidt uden for stammeområdet. Og mit øje ser et eller andet mærkeligt her. Formen på tapirhovedet. Og det ligner lidt ansigtsformen. Men det kan altså også godt være et eller andet, der skræmmer under væk eller noget, fordi nu her også nu er jeg gået ind i udkanten igen af stammeområdet. Og der er altså også skelet her, ligesom der var her. Ulvald. De lever ikke alle sammen lige frem helt ved siden af hinanden, så nu vil jeg prøve at gå over på den anden side af den her lille flod. Og som man kan se, så skal man måske have en okay balance. Måske ikke kræver det ikke det helt det store, men jeg ved ikke helt om de er vant til min vægt her, det er mere det. Så nu smider jeg i hvert fald lige min pind her, som jeg går med ellers. Helt skin over. Escarabajo. Escarabajo. Sí, escarabajo. Escarabajo. Så er der ved at blive noget morgenmad her. Klokken er 5.
Og også mad til senere, tror jeg. Se, der er kylling også muligt. Anaconda? Wow! Big. Så har vi lige fået noget gris med på båden her. Hende har vi lige samlet op. Man kan se her. Pecaria. Det er meget godt faktisk. Men det er også bare gris, kan man sige. What a wild and cool experience with the Waorani tribe. Please write in comments what you think about this trip, where I almost got killed by an arrow, and what do you think about eating monkeys? Right after this jungle adventure was finished, I took another plane from the Amazon in Ecuador to the Amazon in Peru, where I went into the jungle again, this time to test my survival skills. Let's just say it was hard, and I even catched a caiman with my bare hands from a boat. Watch this soon, so remember to subscribe and turn the notification button on to be sure to see more of this. I really hope you like this, and if you did, please give me a like, brothers and sisters. Least but not last, remember to get the world under your skin.